Hej og velkommen til mtb.dk. Hvis du har fulgt med på min Instagram og Facebook på det seneste, så har du nok lagt mærke til, at jeg har været i Østrig, i nærmere i Saalbach-Hinterglemm og cykel. Og den her video er fra et af sporene dernede. Sporet hedder Buchegg Trail, hvis jeg udtaler det korrekt, det ved jeg ikke helt. Det er officielt kategoriseret som et rødt spor. Jeg vil sige, at det er et rødt spor i den nemme ende. Alt kan køres med fuld jordkontakt. Der er også mulighed for at hoppe lidt, hvis man har lyst til det. Hvis du vil se flere videoer fra sporene nede i Saalbach-Hinterglemm, så synes jeg, du skal abonnere på kanalen her. Der vil løbende komme flere videoer fra sporene i Saalbach-Hinterglemm her hen over den næste periode. Så hvis du vil med på 4 minutters ren nedkørsel i de østrigske bjerge, så følg med i videoen her. Nu skal vi cykle. Peace. Thank you.
Puha,